Det er en ny trend, der er startet herhjemme. Prøv lige at se, hvordan de holder de der kødben. De holder dem fuldstændig som en cigar, ikke? Ikke på tværs, du ved. Og de går bare rundt og poserer dem, ikke? Altså poserer med dem. Se, hvad jeg har. Se, hvad jeg har. Der er Ivi der. Så ja, er du dygtig, Ivi. Og det er dig, der har den, ikke? Og Windy, der lige går over og sætter sig det her over med sin i munden. Men prøv at se, det er fuldstændig som om, hun har en cigar i munden. Ikke se det. Hun gør det også, når det er ærter og gulerødder og alt muligt andet. Så det var som sådan nogle to dronninger, der siger, at det er os, der har dem. Og de to der, de er da bare ligeglade. Altså, de gider sgu ikke engang at have dem. Kommer I ved, gå lige forbi, ikke? Se hvad jeg har, se hvad jeg har. Hvad har du? Ja. Men de er ligeglade, ikke? Ja, den er fin, den du har der, ikke skal. Nå, det var bare sådan en lille hygge.